Er klogeste. Akut. Klogere end din mor. Så tag det roligt. Det er det brolige jord. Akuga. Hej, Stata. Ja, det er vores Otto. Hvad er Otto? Ikke noget, men det rimer på Lotto. Lotto. Vil du være Kinect? De to din Kinect. Oh, ja, det kan løse alle dine problemer. Nemlig. Tag nu Bumpe for eksempel. For. Da han var en tanne, Martianne, for. En teenage-gris. Da. Sis. Da jeg var en dejlis. Meget fif. Tak. Tars. Jeg var følsom og sars. Skønt min hud var min hud. Og jeg græd. Alle flygtede bag min røvn. Det var flot. Og ikke flot. Og ikke spor sjøjsov. Slet ikke sjøjsov. Jeg blev helt betuttet. Hvornår? Hver gang jeg... Få bare, der er børn til stede. Han tog tas. Klog og ren. Klog. Stadig ro. Det er det bedste. Ja, sæt tak, sæt yes. Har I antiloper? Nej. Har I antilol? Nej. Har I antiblodhast? Nej. Hør her, knæk. Hvad er det her ved? Yay! Det her er vist et fint sted at finde noget sås. Let! Okay. Okay. Hakuna Matata. Slits. Men ej med den. Så tag en melodi, som gør dig fri og fuld. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta.